Og teste elektrisk bil. Mickey, bare kør. Renault Fluence ZE. Kører rigtig godt. Kører som en helt almindelig bil. Den siger ikke en lyd her, sådan, når man står stille efter et par sekunder. Men hvis man har blæseren på, den vil altså slukke lige nu. Så er der udmærket varmt i bilen og sådan. Så lyder det bare som en helt almindelig bil, som er relativt støjsvag. Så prøv at sætte blæseren på. Så det larmer ikke så meget lige nu, men det virker bare som en helt normal bil at køre. Dejlig stor og kvik i optrækket, kører godt, har udmærkede køreegenskaber og pænt bygget, sådan ganske almindelig bil med automatgear. Så det må jeg indrømme, det er jo ret imponeret over. Men vi har kun været ude at køre kvarter 20 minutter, og der er 14% batteri tilbage, og der var 32%, da vi satte os ind i den, så... Men okay, man har også en tung højre fod. Yeah, I was gonna say, you've been driving it. Ja, så det kan godt være, at elbilerne ikke er helt modne som mig nu. Ja, nå, det er det.